Der er planlagt en svømmehalstur. Og Agnes havde fuldstændig ret. Vi fik spist alle vores boller fra fryseren af. Så er vi lige ved at smage en lille madpakke til at tage med. Og så Bertram skal afsted. Og jeg troede, jeg havde sådan en enkelt pakke af sådan noget pølsechokolade, men den er måske taget i brug. Så må vi få det her. Men igen, prøver vi at få brugt noget af det, vi har, i stedet for bare at købe noget dernede. Så vi får tømt lidt ud. Jeg skal ud senere og købe en gave til Vira. Og en kjole til mig selv. Så det er jo ikke fordi, vi ikke bruger nogen penge. Vi bruger bare ikke madbudgettet. Og jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg skulle fortælle et eller andet. Nu har jeg glemt det. Jo, vi bliver alle mand til aften. Vi griller en flæskesteg, vi har taget fra fryseren. Og om ikke andet, så får vi dejlig meget plads i fryseren til alle de ting, vi skal have frosset ned. Alle de dejlige grøntsager, der kommer her sidst på året. Som vi skal have blancheret, og der kommer tæppet på. Så det bliver jo fedt. Så toiletpapir, det er man behov for. Så var der majs på tilbud til 3 kroner. Og så manglede vi sylt og gurker. Så er der æg, som også var på tilbud. Det var så udsolgt. Men så fik jeg dem alligevel til 14 kroner. Så alt i alt købte jeg for 68 kroner og 88 øre. Og så her. Hvis nu at vi kan komme en tur til Legoland i weekend, så er det faktisk 50% på billetterne. Man skal bare taste 110323, så får man lige halv pris på alle billetterne. Og det gælder til 5 personer. Og der er sikkert en eller anden af de store, der ikke gider med. Ellers så kan man jo købe 2 gange billetter. Og så skal man aflevere den der kupon. Ej, hvor fedt. Så er det jo mega billige æg, altså. Det er klart, så han står her og rumler med vores kaffemaskine. Vi skal have gang i vores... Vi har gang i vores hele bønnemaskine i lang tid. Nej, vi har brugt sådan noget instant. Vi har været lidt dogne, ikke? Der var så mange hele bønner, så vi skal have... Ja, nu skal vi have brugt dem. Og jeg var ude og købe tøj. Jeg har fået en ny fin kjole. Den ser sådan lidt slatten ud her. Jeg synes, jeg skal have på til Vias fødselsdag. Så den er rigtig fin. Jeg var lige nede og handle. Eller hvad man skal kalde det i vores fryser. Og se. Jeg fik ødelagt den ene pose her. Nå. Boller. Så jeg tog nogle bønner op. Så jeg hvidløgsflyt op. Og noget rugbrød. Så tog jeg koteletter op, så vi kan få en af dagene. Den ligger tørre op inde i køleskabet. Og et stykke ost tog jeg op. Jeg tog noget jægerpølse. Jeg tog noget roast beef. Og en jægerpølse med. Så er der også lidt til små piger. Og så er der nogle af de der særlige boller til mig. Så det hjælper på det. Vi får ryddet mere og mere ud. Så er vi gået i gang med aftensmaden, eller ja, vi er Claus her. Han laver snor rundt flæskesteg. Og jeg er lige ved at bage nogle boller, som jeg skal have med til i morgen, fordi de er faktisk ikke færdigbagte. Så dem skal jeg altså lige have ristet og lagt den langt ud i kanten. Og håber på, at de ikke får så meget varme. Det er hyggeligt. I dag der er vi alle mand til aftensmad. Og Claus har lavet de der flyse, som jeg var nede og købe i fryseren. Majs, mig og Agnes, vi er ude og købe 365. Der er nogle kartoffelsalater. To forskellige slags. Det er ikke skidt. Smager det godt? Ja, det gør det. Så er der grillet steg. Bønner. Lov. Der var et blad på. Dejlig. Der var et blad på. Agurker. Og der er blad på. Ja. Men det tror jeg afslutter vores lille budget i dag, og vi har, nu skal jeg huske det, jeg sætter lige en seddel ind til her til sidst, hvor jeg skriver, hvor meget vi har brugt efter, vi har købt toiletpapir, og vi har købt majs, og hvad mere, vi har købt Agnes æg. Ja, og ærter, nej, bønner. Nej, de fra fryseren.
Det er... De købte for længe siden. De købte for længe, længe siden. Hvad var det mere, vi købte? Toiletpapir. Ja, toiletpapir, det har jeg sagt. Ja. Toiletpapir, majs, æg. Det gør, hvad det kun var det. Ja, det kan jeg huske. Ja, jeg viser i hvert fald... Jeg sætter lige en sædel ind, ikke? Så tak for i dag. Hej hej. Hej. Spiller I et spil, eller hvad så? Det er noget med en græsslåmaskine. Og så skal man slå græsslåmaskine. Hver gang Dagmar kommer ind til mig, så stikker jeg bare af. Ja, så får man ind i det andet level. Ja, fordi at man leveler op, og så når man er levelet op, kan man komme ind i det næste sted. Ej, men jeg forstår det ikke. Altså, skal man fange hinanden eller hvad? Nej, man skal slå græs. Hvorfor stikker du? Slå græs? Det er fordi, hver gang, altså... Går i levelet, så hun kan komme ned i det andet land. Mm. Det er jo det, man er nødt til. Nå, okay. Hvis jeg nødder mig så græs, så kommer man automatisk i level, og jamen, så prøver man ud i der verden. Ja. Okay, men jeg så ikke, hvorfor stikker hun af? Det er fordi, hun stikker ikke af med hylde, men hun skifter level, så Dagmar aldrig når med. Nå, på den måde, hun er bare bedre end dig. Du er mere dårlig. Dagmar startede med at komme ind i spillet. Ja, Dagmar startede med at komme ind. Og så spurgte jeg hende, må jeg være med? Så sagde hun bare ja. Jeg spillede det i 10 minutter. Du var der. Hun var ved at være foran mig og kommer ind i dalen. Ej, du var bare en hej til det der med at slå græs. Det skulle være, du skulle gå i gang derude. Ej, var det godt. Men vi har ikke noget græs. Det hele er bare... Har du robotplæneklipper? Har du en... nu har vi omdøbt græsslåmaskinen. Nu hedder den... hvad var det, den hed, Basma? Pablo. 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 Det er meget, hvad jeg skal tequila. Ja, han skal gerne tequila have, fordi vi vil ikke have, at han skal det samme som, som lillebror, der er blevet født hernede. Du har da lige været ude og købe tequila. Ja, men skal vi have den? Er det ikke låget på tequilaen? Nej, det er bare sådan en skjold, ikke? Ja. Ej, det må vi lige gøre. Og så lægger jeg ind ud af køleskabet. Okay, en tequila hat. Det var da meget modigt i krak. Må jeg se? En tequila hat. Men hvorfor har du lagt hatten i køleskabet? Tequilaen er der også. Nå. Ej, for fanden altså. Er der også orme i? Der er også meget tequila her, Agnes. Er det det? Nej, det er altså ikke. Prøv at høre. Må jeg se? Nej, det vil jeg ikke høre på knasende flæskesvær. Må jeg se? Så er det bare i gang. Så vi skal ned og klistre den der røde hat på. Kan man tage den af? Er det ikke simpelthen låget? Der er der skoleøjne her. Okay. Måske. Ja, det er der. Okay. Godt. Så det er Pablos nye merchandise. Den er så. Sådan. Så nu hedder han ikke Frode mere. Nej. Han er omdøbt til Pablo. Jeg kan bare drikke den her. Ja. Det må du selv klare. Jeg skulle sige, den får du selv lov til. Skal du have det? Ej, puha.